Som ikke føler seg i stien. Astrid? Han har ikke bare kjørt på sand, han har kjørt andre sand. Med tomme busser. Ja, og så skal jeg få lov til at ønske jer alle sammen hjertelig velkommen, og det var jo vældig trist, at I ikke fik noget Tivoli. Men det skal vi jo se, om ikke I kan få til næste år. Jeg kender ham, der har Tivoli, så jeg skal give ham min beskæftigelse til ham. Ja. Har I hørt, er der nogen af jer, som kan nogle svenske vitser? Hvad?
Har I hørt om ham svensken, så kom ind på sygehus i Göteborg? Han skulle steriliseres. De kogte ham i 6 timer. Hvad? Ja, det er nu grejt det. Men nu skal vi se her. Nu skal vi få en gut herop, og så skal han få lov at prøve, om han kan vinde noget. Hvem har lyst til at være med? Der er en masse gutter der. Ja, du kan komme op der. Hvad hedder du? Johan. Goddag, Johan. Og så klapper Johan, ikke? Flot det. Ja, og så klapper du også. Du klapper. Sådan ja, og så bukker jeg altså. Sådan er flot. Det var flot, ja. Nu skal du høre, Johan. Nu skal du sige et tal mellem 1 og 4. Sådan, kan du tælle til 4? Ja, flot. Han er gået til skole, han. Ja, og nu skal du høre, Johan. Hvis du nu siger 3, og nummer 3 kommer ud, så får du ingenting. Så får du gå hjem. Men hvis du siger, at nummer 2 kommer ud, så kan du tage lige, hvad du vil. Sådan. Og du kan fortsætte. Sådan. Men hvis du nu siger, hvis du nu har en masse ting, du har potato, og du har alt muligt, og så siger du nummer 5, og så kommer nummer 5 ud, så må du levere det hele tilbage. Ja, hvad vil du have nu? Du skal tage kaffe hjemme til mamma. Hey, har du en lillebror? Hvad? Har du en lillebror og en lille søster? Har du? Hvor gammel er han? 12 hvad? 12 år? Nå ja. Nå, for jeg har nogle blære her. Du har ikke sådan en liten bror, vel? Jamen, det kan du jo få. Du kan bare gå hjem og slå på lyset, så mamma og pappa ikke kan. Hvad vil du have? Hvad fik du nu? Hvad tog du nu? Ja, tag på sådan en til. Skal vi prøve en gang til? Øj. Tænk på alle gerne runde, han har en brus. Du, vaskepulver. Ja, så kan du vaske mamma på ryggen. Så, får du prøve med nu. Sidste gang. Ja, sidste gang. Helt sikkert. Ja. Det var 2. Hvad skal du have nu? Ja, knækbrød, ja. Og det er sidste gang. Og 3, ja. Og hvad skal du så have? Vil du have sådan en, ja, til kaffe mere? Ja. Vil du prøve mere? Er du sikker? Du får 3 pakker kaffe, hvis du venter næste gang. Ja. Så får du 3 pakker kaffe og 2 brus. Hvad? Ja, jeg ser dig så. Ja. Kan I ikke gå ned her? Nå, ja. Hej, så har vi en lille en der. Pas på hovedet. Ja, vi kan jo lige så godt begynde nu med en gang. Hvad nummer siger du? 2, ja. Det var 2, ja. Nummer 2, det var nummer 4, ja. Det kan I bare tage, hvis jeg har lyst på her. Ja. Og så nummer, hvad siger vi så? Der blev bare fra 1 til 4. Ja, det var nummer 1, ja. Kaffe. Ja. Og så ser vi nummer 1 en gang til, ja. Det var nummer 1, ja. Det var sådan. Det var lige, hvad jeg ikke kunne huske, om du har brug for det. Ja, hvad skal vi så have? 3, ja. Det var nummer 2, ja. Med kaffe. Ja, skal vi prøve mere? Ja, bare hold på, du. Så du taber det hele, Jan. Nu skal vi holde en lille pause, så skal vi lave lidt show med dukkerne. Ja, det er nu nede alle sammen, for jeg skal have fat i den her hande. Og tage dukker på, så. Ja. Der var du pænt, hva'? Ja. Gik du i første? I fjerde. Ja. Nu skal vi to synge en sang, som hedder When You're Smiling. Og der har vi en kassettespiller her med noget musik. Den skal du sætte på.
Kold, ja. Den som ingen bukser har, han må gå med halsen bare, ja. When you're smiling, the whole world smiles with you. You're laughing, when you're laughing, stop the sighing. And the whole world smiles with you. The whole world smiles with you. The whole world smiles with you. Oh yeah! Ja, nu skal vi have en stor kut heroppe. Du vet hvor de skal være, på fryser deres. Ja, det blir svart-hvitt inni. Ja, men det er farger.
Jeg skal da vise i kortetrekk hvordan han gjør når han kommer til en person som ligger bak på marker eller andre plasser, i vatt for eksempel, og ikke synlig liv igjen. Hva skal vi gjøre? Det første vi gjør når vi kommer til han, det er å sjekke om det er liv igjen og puste. Vi må riste på han og snakke før. Er det ingen liv i det hele tatt? Da sjekker om det er pust. Med halve hånda før her, eller se om pusten beveger seg. Gjør det ikke det, så tar du bøye hodet baken og skal ha fri luftveier. Skal vi se på en liten plansje her, så viser det skisse over